dag skal vi tale om det geologiske kredsløb. Og det er et kredsløb, der fortæller noget om, hvordan bjerge opstår, hvordan de bliver nedbrudt for så til sidst at genopstå. Kredsløbet ser sådan her ud. Og noget af kredsløbet foregår over jorden, og noget af kredsløbet foregår under jorden. Den del, der foregår over jorden, hedder i geologien for de eksogene processer, og den del, der foregår under jorden, kaldes i geologien for de endogene processer. I kredsløbet her får vi også svar på, hvordan de tre bjergarter, der findes på jorden, opstår. Altså hvordan de sedimentære bjergarter, de metamorfe bjergarter og de magmatiske bjergarter opstår. Men vi starter altså over jorden, og vi starter med et bjerg. Og vi starter så med nedbrydningen af bjerget. Og en af de ting, der kan nedbryde et bjerg, det er regnvejr. Det er selvfølgelig ikke bare et eneste regnvejr, men når det har regnet i tusindvis af år på et bjerg, vil man kunne se, hvordan regnen faktisk slider på stenene. Så regn er med til at nedbryde bjerge. Vind er en anden kilde til at nedbryde bjerge. Især hvis bjerget ligger i et sted, hvor der er meget sand, så vil vinden kunne tage sandkornene med op, og så lave en sandblæsning af bjerget, og det er jo virkelig noget, der kan ødelægge et bjerg. Men den største kilde til nedbrydning af bjerge og klipper, det er vand. Fordi vandet er enormt god til at trænge ind igennem små sprækker på bjerget. Og når det så bliver frostvejr, og vandet udvider sig, volumen af vandet udvider sig, så får man det, der hedder en frostsprængning. Og på den måde så kan bjerget erodere til at blive nedbrudt til mindre stykker sten, grus og sand. Og ler for den sags skyld. Det næste del i kredsløbet er så transporten. Vi har et eksempel igen, vores bjerg. Det her bjerg ligger i Schweiz. Og der har vi så vores sne, der ligger her på siderne, som jo i løbet af vinteren har ødelagt noget af bjerget og lavet det til sten. Når det så bliver forår, så smelter sneen til vand. Og vandet river så alle de små stykker sten med sig ned ad bjergets sider, og ligger det i bunden af bjerget i form af aflejringer. Og det er alle de små stykker, der så ligger hernede i bunden. Som årene går, så vil, ved næste forår for eksempel, så vil der komme nye lag af aflejringer ned, og i det her tilfælde vil de ligge sig i den her sø. Så der kommer så nye lag oven på de gamle lag af aflejringer. Og på et tidspunkt så bliver vægten af de her aflejringer så stor, at trykket bliver så stort, at vi kommer under jorden. Og så kommer vi så til diagenese, som opstår ved et højt tryk, og sammen med det høje tryk får vi også en høj varmepåvirkning. Og på den måde så opstår de sedimentære bjergarter. Og vi har et sediment, det kunne fx være sand, men når det bliver udsat for høj varme og højt tryk, så kan det blive til sandsten, som man jo blandt kender fra mange skulpturer. Et andet eksempel kunne være ler, som ligger som mudderlag. Når det bliver udsat for højt tryk og varme, så kan det blive til skifer, som blandt andet kendes for gulve og tage og solbænke under vinduer. Der er også organiske eksempler på organiske materialer kan også godt blive til bjergarter. For eksempel har vi jo skaller og skeletter fra havdyr, som med årene og under højt tryk kan blive til kalk og kridt, som vi jo kender fra Danmarks undergrund blandt andet. Så når I ser kalk og kridt, så tænk på, at det faktisk er skeletter af dyr, der har levet for mange tusind år siden.
Et andet eksempel kunne være plante- og dyrerester, som under højt tryk og varme kan blive til kul eller olie. Hvis de her materialer kommer dybere ned i jordens indre, det vil ofte ske ved pladetektonik, så kan vi komme til den næste del i kredsløbet, nemlig omkrystallisation. Ja, svært ord. Og det sker jo ved, hvis der er endnu højere vægt, og dermed også et højere tryk på materialerne, og vi kommer ned til en højere varmepåvirkning, vi skal over 200 grader her, så vil de metamorfe bjergarter opstå. Og metamorfe betyder på græsk noget i retning af genfødsel. Og der har vi for eksempel sådan nogle materialer som gnejs, som vi kender fra de strande i Danmark. Hvis vi ser på den kalk, vi talte om før, så vil den under højt tryk og varme kunne blive til marmor. Og hvis vi tænker på kullet fra før, så vil den under højt tryk og varme kunne blive til diamanter, som faktisk er en metamorf bjergart. Hvis de her materialer kommer dybere ned i jordens indre, så kan der ske en opsmeltning, og nu er vi herhenne i kredsløbet. Opsmeltningen det foregår, hvis vi når ned under jordens skorpe og ned i kappen, hvor der er meget, meget varmt. Så kan metamorfe bjergarter blive til magmatiske bjergarter. Og som man kan høre på ordet magma, så er det de vulkanske bjergarter. Fordi magma er det materiale, som er under jorden. Hvis det når op over jorden, så kalder man det for lava. Så det er altså sten, der har været udsat for meget stor varmepåvirkning. Og et eksempel på det kunne være granit, som vi kender her hjemme fra vores brosten og kantsten osv. Alle de her ting er jo foregået under jordens overflade. Men for at kredsløbet skal være fuldbyrdet, så skal vi have en hævning eller et udbrud. Vi skal have de her materialer, der er under jorden, skal vi have op igen. Og det sker jo ved pladetektonik. Oftest her, hvor de store kontinentplader mødes. Der vil man kunne se vulkaner og udbrud og landhævninger. Og på den måde så opstår bjerge, og så kan processen starte forfra igen. Så vi har vores bjerg. Der sker en nedbrydning gennem tusindvis af år. Så bjerget til sidst kan blive til sådan et plateau, eller et taffelbjerg, som vi ser her. Hvor hele toppen er eroderet væk og blevet til sand, grus og ler. Og så som årene går, så vil aflejringerne blive udsat for varme og tryk, og kunne blive omdannet til nye bjergarter, som så igen, efter mange, mange tusind år, kan komme, altså efter rejsen her under jordens overflade, kan komme op igen som nye bjerge. Og den her proces er en af de kredsløb, som tager allerlængst tid her på jorden. Mange bjerge, vi kender i dag, er op mod 400.000 år gamle, så sådan en nedbrydningsproces er virkelig noget, der tager lang tid. Og det er jo lidt specielt at tænke på, at alle de bjerge, vi ser rundt om på jorden, de har altså begrænset levetid. De vil alle sammen forsvinde, og de vil alle sammen på et tidspunkt genopstå som nye bjerge. Men tak fordi I så med.